han er aldrig ude af udlandet, så... Er det en, I har lånt herovre, eller? Nej, lige har været her. Vi har sat dem også. Ja. Kan I ikke huske, hvad vi fik? Hun er på arbejde, desværre. Vi savner hende, ikke også? Hun kommer. Hun var hen. Jeg kan sige det. Ja, det må hun godt. Okay, der var... Far, du med? Jeg er med. Ja. Mangler jeg kransk fod?